Hej, vi er Christian og Markus, som ses her nederst på billedet, og vi vil gerne fortælle jer om virksomheden Coloplast. Vi vil give jer et indblik i virksomhedens nøgletal og deres udvikling de seneste år. Coloplast er en dansk ejet virksomhed, der udvikler og sælger produkter og serviceydelser inden for sundhedspleje. Coloplast udvikler og sælger produkter såsom stomiposer, katetre, plastre og bandager. Coloplast markedsfører og sælger deres produkter og serviceydelser globalt til f.eks. hospitaler, institutter, grossister og detailforretninger. Virksomheden havde en omsætning på 10.172 millioner kroner i regnskabsåret 2010 og 2011. Europa udgør deres største marked, men over de seneste år er det nordamerikanske marked særligt vokset hurtigt. Her ser vi Coloplast regnskab. For eksempel ser vi, at omsætningen i 2009 var på 8,8 milliarder. Og så er den så steget til i 2012/13 til 11,6 milliarder. Det er jo noget af en udvikling, som vi også gerne vil gå ind og kigge nærmere på. Så ser vi nede i årsresultat, at i 2008-2009 lå årsresultatet på 883 millioner kroner. Nu, eller ikke nu, men i 2012/13 er det nærmest tredoblet til 2,7 milliarder. Det vil vi nu gå ind og kigge nærmere på. Afkastningsgraden var i 2008 til 2009 17,61%, og i løbet af de seneste år steget til 39,21%. Dette er en fordobling af afkastningsgraden og er positivt, da den sikreste investering er statsobligationer og ligger på 3,4%. Nu er vi kommet til indekstal. I år 2008-2009 står indekstallet på 100 for det basic år. Så kan vi så se igennem de følgende år, at indekstallene er steget. Det giver os et hurtigt overblik om, hvordan tallene ser ud lige nu. I år 2012 og 2013 var årsresultatet tredoblet. Det stod nu på 307, så man kunne se, at det virkelig har udviklet sig. Også i omsætning og DAF-resultater er det steget igennem de forløbende år. Nu er vi så kommet til produktiviteten. Der har vi valgt at se omsætningen divideret med antal medarbejdere. I 2008 og 2009 lå produktiviteten per ansat på 1.200.163 kroner. Den er så igen steget som mange af de andre tal i regnskabet, er den så steget til 2012/13 til 1.428.834 kroner. Det er en rigtig god og meget effektiv produktivitet. Konklusionen. Ud fra vores analyse kan vi se, at det går godt i virksomheden. Det er en positiv udvikling i de forskellige indekstal. Et eksempel på, at det går godt, er årsresultater, som er blevet tredoblet over de sidste 5 år. Produktiviteten er også stabil hos den enkelte ansatte i Coloplast.